I dag skal vi se på, hvordan vi aborterer med vores hund, og hvor den kan abortere, det vil sige hente et emne til mig. Fie sidder lige så fint der og venter på den her dummy. Det vil hun rigtig gerne have. Hun ved godt, hvad det handler om. Så siger jeg til hende, hold fast. Dygtig. Så skal hun bare sidde der og gøre ingenting. Hun skal ikke ligge sig med den, hun skal ikke bide i den, hun skal ikke noget som helst. Hun skal bare holde den. Og så beder jeg om den, Fie.